Hej og velkommen, jeg er Helle fra Game for Life BG, og i denne her video, der vil jeg tage et kig på en ny udgave, der er kommet af Azul, Azul Mini. Det er en rejseudgave af spillet, og hvis du ikke kender til Azul, så er det et familievenligt spil for 2-4 spillere. Det tager omkring 30-45 minutter at spille, og det er for alderen 8+. Jeg har på min kanal videoer om, hvordan man spiller det her spil, og også spilgennemgangen af Azul. Det er, synes jeg, et rigtig godt, simpelt spil af Azul. Og jeg er ret glad for, at der nu også er kommet en lille rejseudgave af spillet, så det er et, du kan have med dig på ferie, hvor det ikke fylder så meget. Men jeg vil lave en hurtig unboxing, så en speed-up unboxing af selve spillet, og så vil vi tage et kig på de her komponenter, der er i denne her udgave, og sammenligne det lidt i forhold til den eksisterende, den almindelige størrelsesudgave af spillet. Så det her er, hvad du har i den lille Azul-æske. Du skal ikke rigtig bruge æsken efterfølgende, man kommer til at skal bruge posen til at have det hele i. Så det er en lille rejseudgavepose. Og i det her spil, der har du en masse små brikker, og jeg synes virkelig, de er søde, de her små brikker. Og de har en lille fordybning. Hver af brikkerne, de har sådan en lille fordybning her. Og det kommer til udtryk på de her plader her. Det her, det er spillepladerne. Og man kan, jeg tror, du kan vel kunne tage denne her ud, og så vende den om til den anden side. Det tror jeg, man kan gøre her. Man kan nok lige løfte den. Man kan løfte den, vil kunne løfte den op her, og så skubbe den. Man kan vel kan tage den ud her, og så kan man vende den på den anden side, hvis man skal spille den anden side. Så det her, det er et overlay, de har puttet denne her ind i. Og pointene, de kører herop, så når man får point, så skubber man den her. Den er rimelig nem at skubbe. Og her, der vil score 10'erne. Ej, det er altså smart det her. Det er virkelig smart i forhold til det andet. Og det fylder jo meget mindre at have den sådan her. Det er altså genialt. Det er genialt det her, de har lavet. Og så kan du placere dine brikker herinde. Så de her brikker, der er der det her hul, som du kan putte på her. Og det gør jo altså også, at når du ryster den, jamen, så bliver den siddende. Så det er jo rigtig, rigtig rejsevenligt, hvor du kan være ude, og der kan være lidt skub, hvis du kører i bus, eller du flyver, eller du sidder på en båd. Det her, det rører ikke nogen steder. Det er da smart. Det synes jeg, det er genialt det der. Det kan jeg virkelig godt lide, det de har lavet her, med den her plade, og de her fordybninger. Jeg ved ikke, man kan måske se det, hvis man lige gør sådan her lidt. Men de sidder, og pointene er der. Der er ikke noget, der kommer til at skubbe sig rundt. Og dem her er der altså 4 af. Det er smart. Derudover så har vi de her små fabrikker her. Det er bare det er tynd pap. Men der er kommet sådan en her æske med, hvor man kan putte de her fabrikker ned i. Og der er plads til alle fabrikkerne. Det er her, man putter brikkerne på. Og det er også nede i sådan en fordybning. Så det vil også sige, at når du putter dine brikker på, og så er det jo selvfølgelig afhængigt, hvor mange spillere man er, hvor mange brikker man skal have ind. Men der kan man så tage, bare tage nogle tilfældige her lige at putte på, der har man jo 4 på hver. Så hvis nu man var 3 spillere, så ville man have fyldt 7 fabrikker op, 2 fabrikker per spiller, og så en ekstra. Og så når man så har tur, så kan spilleren jo vælge at tage for eksempel de her 3 brikker her. Ah, så vil man jo ikke have noget herop til at starte med, vel? Og så vil den her brik ryge ind i midten. Så det vil sige, at det hele, det er også inde i nogle fordybninger her, så det ikke rigtig vil skride ud. Det er altså smart. Jeg er virkelig imponeret over den version, de har lavet her. Den her lille udgave. Og så har du så regler med. Det er en nordisk udgave, så jeg har 4 sprog, og vi har også danske regler. Men det her, det er den nye udgave. En lille mini udgave. Og jeg synes simpelthen, de er så søde, de her små brikker. Så har du en pose, du kan putte det hele i. Du har hvad hedder det, de her geniale spilleplader. Og de er geniale i forhold til den originale. Det tager vi et kig på lige om lidt. Og så denne her, hvor du faktisk skal have det hele i. Og så er det skridsikkert. Og lad os lige tage et kig på det her. Det er den originale udgave af spillet. Jeg er altså også virkelig godt lide de her brikker. Uanset hvad jeg vil med brikker. Prøv at se de her små, søde brikker sammenlignet med. De er godt nok de små ved siden af. Og der er det så, de har den her lille fordybning i forhold til denne her. Der er noget forskel på brikkerne her.
Men de er virkelig søde. Jeg kan også rigtig godt lide de almindelige brikker, der er her. Men herinde, der har du dine point herop, og der synes jeg, at det er genialt, de har lavet den her, hvor du bare kan skubbe op her og skubbe op der, i stedet for, at du har den her brik, hvor du så skal tælle rundt, som nemt kan komme til at blive skubbet, og så ligesom, hvor var den nu henne, hvis du får skubbet den? Eller du taber en brik ned, som skubber tingene. Det kan ske en gang imellem. Og det samme her. Der er, det er selvfølgelig nemt at skubbe brikkerne ind, men det kan hele kan jo komme til at skride rundt herinde. Og ja, det var min fra første versions nummer 1 brik. Og det her for brikkerne, den er jo noget større end fabrikken her. Men det er klart, de her brikker er jo mindre. Så det her var den første version af Azul. Den almindelige store version af Azul. Så der synes jeg virkelig, der er det er en opgradering. Den spilleplade, de har lavet her. Og så også med pointene, at pointene kommer hen her i stedet for. Virkelig, jeg er vild med denne her rejseudgave af Azul. Når du pakker det her spil sammen, må du pakke det hele ned i denne her pose. Og til spillet, der var der sådan en pose til hver af de her små farver. Der var 5 af de her poser, og så var der en lille pose til første spilleren her. Men jeg vil helt klart anbefale at tage en større pose og bare putte alle brikkerne i den, som man så kan have inde i denne her pose bagefter. Fordi den her pose bliver bare lukket med en brik heroppe, så der er ikke noget, der lukker hele posen. Så det vil sige, at brikkerne vil godt kunne ryge ud ellers. Så jeg vil helt klart bare tage, for nemheds skyld, bare tage en pose, i stedet for at skal sidde og fylde ind i små poser. Det er måske det eneste, de lige kunne have tilføjet, en større pose til at have alle brikkerne i. Og det er så sådan, hvad spillet det kommer til at fylde, når det er pakket ind i posen her. Så man har brædderne, man har sine brikker, og selvfølgelig kan man også lige putte reglerne ind. Det fik jeg ikke lige gjort her, men heroppe i toppen, der er det kun lukket af en lille klips. Så man skal lige passe på, at det ikke er noget, der kommer til at vende på hovedet. Fordi så, hvis du havde pakket dem ind i de små poser her, så ville de jo måske godt kunne ryge ud. Jeg tror ikke, de ville gøre det. Man kan sige, det havde måske været bedre, hvis den havde været lukket hele vejen hen, eller bare lige havde haft et par klips mere. Så ville der i hvert fald ikke noget, der ville ryge ud. Men ellers, så er jeg smart lille rejsetaske til den med håndtag, så du også kan bære det. Så en mindre rejseudgave af Azul, og jeg er simpelthen vild med denne her version, de har lavet. Med brikkerne og med de plader, der er, hvor du bare kan sætte brikkerne på, næsten som små Lego-brikker. Jeg synes, det er en virkelig god udgave af Azul, den her rejseudgave. Så ja, det var mit kig på Azul, mini Azul, en ny udgave af et godt spil, synes jeg personligt. Men jeg sørger for at lægge nogle links i beskrivelsen til, hvordan man spiller spillet, og en spilgennemgang, hvis du er interesseret i spillet og ikke kender det i forvejen. Men ja, det var mit kig på mini Azul. Tak fordi du så med.